velkommen til... Jeg kan ikke rigtig huske, hvad det hedder, men det vil Christian gerne forklare. Det hedder Random Teams. Ja. I FIFA 16. Det er bare, hvor vi skal lave sådan noget forskelligt hold, bare sådan og gøre sådan her. Så stop. Så stopper jeg, og så fik jeg... ned til squat. Og vi gør gør det samme igen der. Ja, vi gør det ikke med ligaen, fordi det med nogen der er der ikke noget, og så med nogen der er sådan, det kunne være lidt nederen. Men vi starter bare. Jeg starter. Ja. Stop. Ej, jeg skal da tage mere end en omgang. Okay. Stop. Spil igen. Ja. Okay. Jeg elsker det indeholdet, som er der i. Det er troldmændene. Yuri Tillemons. Stop. Jeg fik Østrig. Sig stop. Stop. Ja, 7. pladsen. De har Haribo. Han har brugt det rimelig meget med i FIFA 15. Stop. Der var jeg tæt på at få... Okay. Ikke sådan Men der var en Nazi-hold. Nej. Han er en fed trøje. Jeg skal lige have lavet et score her. Jeg tager lidt formationen først. Jeg vil gerne bruge den der. 4-3-3 tager vi. Ufyldt. Ej, hvad er det for noget? Hvad laver han? Lortebak. Hvor er der så rigtig plads nu? Ja, okay, det var ham, der vil skifte ud. Så er bare en... Ufyldt. Ja, jeg ved godt, det er sådan ret dårligt, men jeg har ikke lige nogen her. Nej, jeg har ingen left wing eller right wing. Jeg er færdig. Det er sådan lidt. Jeg skal bare 4-3-3 eller så. Så er det bare at gå i gang. De her kameller, det er ikke noget godt. Det jeg havde nogen. Nu var der nemlig købt slik, men det har jeg ikke. Jeg har købt noget, men han spiste alt for hurtigt. Det gælder som jeg ikke har spist noget. Eller købt noget, nej. Nej. Nu vil jeg spise noget. Men han har købt noget. Mm. Jeg købte bare for 5 kroner. Eventuelt. Jeg har også købt en 2 liter sodavand. Det skulle bare være rigtig drenge. Det er pis. Okay. Det var ret dårligt. Det sørger jeg bare der. Havde du ikke Haribo? Det var godt. Jeg prøver lige at sweat den. Det er ikke særlig godt. Hvad var det? Og Christian, han er rigtig dårlig. Så er du ud med at skrue. Jeg må høre, jeg skriger på det. Cola. Så starter jeg jo godt ud. Efter 4 minutter står det 1-0. Flæk ham ind. Hakkede ham bare. Små skiver. Så er det ikke han nåede. Pacen. Lever. Kom. Nej. Var det skidt? Det kom... Han skal komme efter dig, eller hvad? Kom. Men Christian, han er faktisk rigtig dårlig til FIFA, så jeg tror, jeg vinder. Ej. Det kan man ikke kalde det. Jeg spillede FIFA for lang tid siden. Jeg spillede sgu da Det var FIFA så 13. går. Hvad? Jeg spillede sgu da FIFA 13. Spiller du FIFA 13? Nej, det spillede jeg. Nå, det gør du. Ha! Er det gjort du? Ja, hvem har ikke gjort det? Det ved jeg fandme ikke. Dem, der ikke har spillet det. Måske. Jeg er helt sikker. Nej, selvfølgelig har de også spillet. Alle har spillet FIFA 13. Det var så dårligt. Fuck! Det kunne være det egentlig ikke i 2008, altså at FIFA de fik Ultimate Team. Shit, det var drevet. FIFA 08, eller sådan noget, det kan jeg ikke huske. Fuck, jeg er stor fan af ham der. På grund af din... Det er fun flip. Så sjovt. Åh. Det var sjovt.
En gang til. Sådan, frem med det. Flæk ham nu. Frem med det, og så find. Hvad var det? Ja, smukt. Gav ham lige en. Hvad var det? Ej. Ligesom jeg kunne squatte den ind over, men det gik ret dårligt. Jeg havde bare... Jeg havde det der med, at man skal, hvad er det nu? Jeg så bare spise slik. At man skal, hvad det nu hedder? Så er jeg klar. Altså face den vej, altså man skal kigge den vej, hvor man skulle. Det er det, jeg godt kunne lide ved FIFA 15, det skulle man ikke. Ja, straffe. Sådan, mand. Nu må ikke se. Good controller. Thirst. Nej. Hak den ikke. Nej. Hvordan kan jeg ramme crossbaren? Altså, overlæggeren. Nok godt, fordi jeg så overlægger. Du må lade til mig. Ja, jeg er væk med det. Hvorfor? Nej. Fuck, det var lortskud. Ja. Okay, det der hit der. Nej, kom nu. Nej. Kom nu. Hvor fanden? Det er ret synd for Gustav. Jeg tror bare, det bliver flex. Faktisk. Har du set alle mine videoer? Hvad nede? Det er altid gået Gustav, som det var, det gik ud over. Er du ret ærgerlig for ham? Vi skulle nok være Bilbussen. I bilbussen var det ham, der tabte. Med de der chilier, der var der også ham, der tabte. Og med æggene. Det var bare ærgerligt. Han der tabte alle tre Det er så synd for ham. Jeg overhovedet har lavet. Hvis I ikke har set de der videoer der, så ved I godt, hvad det skal gøres. Se dem. Skil. Og giver kontrolleret. What the fuck? En flæk op. Jeg kan ellers mene bagefter. Ham der, han får hele tiden bolden ned ad en cabano. Det er fordi han har sådan flot hår. Sgu dumt gjort. Mit store fan! Det er din største fan! Det. Du er sgu. Kan du nå få en karamel? Kom nu. Au. Fuck, du har godt noget. Så får jeg bolden. Hvad fuck laver I? Hvad skete der? Ind. Nej. Nej. Giv ham en. Nej, ikke ligge. Jeg synes, jeg kan følge, at jeg holder det meget disgusting. Nej. Rødt kort, dommer. Ej, det er så i hvert fald ikke gult. Ja, det er godt, dommer. Det er godt, dommer.